se en gang her. Den stopper simpelthen lige mellem super og fæsent. Og ved I, hvad det betyder? At de er super fæsende. Det er helt kanon det her. Ej, men jeg kan godt se. Der sidder flere folk i publikum lige nu, som tænker, der er da intet publikum i verdenshistorien, der har klappet i hold. Det sker jo aldrig nogensinde, at folk de klapper i grupper. Og det er fuldstændig rigtigt. Så nu tager vi den lige sidste gang. Så det er alle mænd, alle kvinder, alle børn, alle hunde, katte og hvad der ellers måtte være derude, der klapper fuldstændig som sindssygt. Det er klap. Man kan stampe med fødderne i gulvet. Man kan råbe, Christian, vi elsker dig. Man kan råbe, det bedste dag i mit liv. Eller sikke en flot klamometer. Bare et eller andet, der giver god energi lige præcis. Er I klar på det? Så siger jeg for sidste gang. 1, 2, 3. Giv os en forhånd. Ej, hvor er I gode, altså. Ej. Men altså, det var simpelthen helt magnifikt, det her. Der var en, der klappede lidt mere end alle andre. En, som også blev lidt rørt, fordi det var så stort. Og hvad var det, du synes var så fantastisk ved det? Ja, du blev helt forfjernset. Hvorfor var det så fedt? Ja, godt. Og hvad, kan du åbne den her, eller skal jeg gøre det for dig? Hvis du kan tage låget af, så holder jeg. Det er nemlig dig, der har vundet. Du er den bedste publikummer. Det skulle jeg ikke mene, nej. Du vil ikke åbne forsigtigt. Det der. Hvad så? Gud. Hvad siger du? Det er nemlig ingenting. Er det din mor? Det er ikke. Altså, du er okay på den måde, ja. Det er jeg ked af, at jeg kommer her og giver tomme gaver. Det er rimelig, det er meget mærkeligt. Det må jeg ønske. Øjeblik. Hvad for noget? Tror I, der er en af skurkene, der har taget det, der var i gaven? Er I sikre? Jamen, så bliver vi nødt til at løse det her mysterie. Vil I hjælpe med det? Nej, det er godt altså. Godt. Godt, jamen, så kan vi altså ikke bare sidde her og hygge os og lege med klamometer. Så bliver vi nødt til lige at få fikset mikrofonstativ her. Som lige sådan der, og der var den. Godt, nu skal vi have en gang. Vi starter med en sang. Kender I den sang, der hedder Hvem er skurken? Det er nemlig den, man altid starter Ramazan Østed med. For nu skal vi på skurkejagt. Her er et sted, hvor mysterier får liv. Et sted fyldt med spor for en snu detektiv. Svage og gåder, leg og musik. Velkommen til en verden fuld af mystik. Hvem er skurken? Vi må finde spor. Hvem er skurken? Vi må leve for de bor. Hvem er skurken? Det bliver der, men vi løser det hele her i Ramazan. Søg overalt, vi skal fange en tyv. Skurken er løs, det er en af de syv. Stiger lister rundt overalt, men det er en detektiv, der gør det aldrig rigtig galt. Er I klar? Hvem er skurken? Vi må finde spor. Hvem er skurken? Vi kan blive for de bor.